God eftermiddag og velkommen til dagens event med Gubra. Og fra Gubra i dag, der har jeg CEO Henrik Nord og CFO Christian. Og med det sagt, så skal vi fokusere lidt selvfølgelig på det netop rapporterede årsregnskab, som kom ud i morges. Men selvfølgelig også lige tage et par af de helt store highlights fra sidste år. Og så vil jeg ledelsen vil give en indikation af, hvad vi skal kigge på, hvad triggers i år. De er meget specifikke omkring det. Så det er vel topics for i dag. Og til jer, der lytter med, til Christian og Henrik, så er I altid velkommen til at stille spørgsmål under præsentationen, og det kan I gøre hernede under videovinduet. Og så vil jeg give den til Henrik eller til Christian, alt efter hvad spørgsmålet går på. Så med det sagt, så synes jeg, vi skal gå i gang. Så Henrik og Christian, velkommen og værsgo. Tak skal du have, og det er en stor fornøjelse for os i dag at kunne præsentere vores 2023 regnskab. Og som skrevet her, ja, så har jeg Christian med, men det er mig, der starter. Ganske kort recap, hvad er det nu Gubra er for en størrelse? Jamen, vi har en hybrid forretningsmodel, vi har en serviceforretning, hvor vi er højt specialiseret, vi er specielt stærke inden for metaboliske sygdomme, og vi leverer forskningsservices, det man kalder CRO-services, til pharma- og biotekvirksomheder inden for vores speciale område. Og det er altså det, man kalder præklinisk forskning, altså den tidlige forskning, før at projekterne er nået i mennesker. Det andet forretningsben, Discovery and Partnerships, jamen det er jo så der, hvor vi tager nogle af vores egne idéer til nye lægemidler. Vi modner dem et vist stykke, og når vi synes, de har nået den rette modningsgrad, jamen så partnererer vi. Og de partnerskaber, vi indgår, jamen de er jo typisk med store farmaselskaber eller med biotekselskaber. Og der er en hel række synergier mellem de her to forretningsben, og det er jo så den måde, vi har valgt at bygge virksomheden op på. Og man kan sige, jamen serviceforretning gør, vi har en meget, meget stærk forskningsmaskine, og når vi så har de her egenudviklede idéer, jamen så bliver vi en slags kunde ind i den her forskningsmaskine, vi har lavet. Vi er i dag ca. 220 ansatte, som er her på sitet i Hørsholm nord for København, og vi har mere end halvdelen af vores omsætning i USA. Og det er så for serviceforretningen, og det har også medført, at vi har åbnet et kontor her efteråret i Boston i USA. Vi har en, synes vi selv, rigtig stærk kundebase med blandt andet 15 ud af top 20 farmaselskaber i verden blandt kunderne, men altså som nævnt også en lang række små og mellemstore biotechs på kundelisten. Og hvis vi zoomer ind på 2023, jamen hvordan var det så, det gik for Gubra? Jamen det var et år, hvor vi gik på børsen, der var ikke forfærdeligt mange børsnoteringer sidste år, så vi er selvfølgelig rigtig stolte af, at det lykkedes for os. Og på det tidspunkt i marts, hvor vi gik på, jamen der havde vi en guidance for vores vækst på 10%. Altså, og det er den vækst, hvor vi måler omsætningen i serviceforretningen. Og igennem året, jamen, så måtte vi komme med flere opdateringer til den guidance, og nu kan vi altså så præsentere det endelige resultat, og der vækstede vi serviceforretningen med 29%, så altså en hel del mere, end hvad vi tog håb på, da vi gik på børsen. Så det er jo så klart opfyldte mål, og endda langt mere end det. Hensyn til margen, vores justerede EBIT-margen på igen, her fokuserer vi på serviceforretning, jamen der gik vi ud med en guidance, der hed en justeret EBIT-margen på 25%, og der kom vi ind på 27%, så en smule højere end guidance. Også meget tilfredsstillende. Når vi kigger på den anden del af forretningen, Discovery and Partnerships, jamen så var vores guidance 1-2 nye partnerskaber i løbet af 2023, og der leverede vi 2 nye partnerskaber. Det kommer vi lidt mere ind på i dag. Og vi har også et pipeline-program, et fedmeprogram, som er med den mekanisme, man kalder amylin. Og det fik vi i en fase 1 klinisk afprøvning,
Det vil altså sige, at det blev testet i menneske for første gang, og det skete i slutningen af november sidste år, så det var også et tech-mark der. Så en lang række rigtig, rigtig fine leverancer fra vores side sidste år. Hvis vi zoomer ind på Q4 alene, det er lidt den samme historie. 31% vækst, hvis man sammenligner Q4 med Q4 året før for serviceforretning. Og af nøgle-events, jeg så nævnte, så indgik vi altså forskellige nye partnerskaber sidste år. Det ene af dem blev signeret i 4. kvartal. Det var det med Boehringer Ingelheim. Det er øvrigt vores fjerde partnerskab med Boehringer Ingelheim, og de er alle sammen fokuseret inden for overvægt. Vi fik også vores amylin i et fase 1 forsøg. Og et nøgle-event, når man kører klinisk afprøvning, det er altså det her med første gang, man får doseret et menneske. Og det var altså den 30. november sidste år. Og så åbnede vi i oktober det her kontor i Boston. Alt det her, det var leverancer på nogle af de ting, som vi havde sagt, at vi gik på børsen, at vi arbejdede med. Og derfor er vi selvfølgelig rigtig glade for at have leveret på det. Vi zoomer ind på, hvad det er, vi er gode til i Gubber. Det hele startede med en serviceforretning, hvor der var fokus på diabetes, altså sukkersyge, og på obesity, altså overvægt. Og det var tilbage i 2008, og der er jo løbet meget vand under broen siden da. Man kan sige, fokus på overvægt har været nærmest ikke eksisterende i en periode, men nu er der jo virkelig meget fokus på behandlinger for overvægt. Og det er selvfølgelig noget, vi nyder godt af, fordi vi har faktisk arbejdet med det i alle årene. Så det gør, at vi på nuværende tidspunkt har en meget lang erfaringsramme og meget dyb ekspertise og biologisk forståelse af de mekanismer, som er involveret i overvægt og fedme. Der har vi også haft et stort fokus på fedtlever, det der bliver kaldt MASH eller MASH, og det har været en meget vigtig vækstdriver i vores serviceforretning. Det er stadigvæk et vigtigt område for os, og vi så også en rigtig godt salg af services inden for DB. Og den her overrække med rigtig meget arbejde inden for MASH, det gjorde, at vi lærte meget om den biologiske mekanisme eller sygdomstilstand, man kalder fibrose, altså opbygningen af noget bindevæv, og det gør sig gældende i en lang række væv, og den viden kunne vi altså tage og bruge til at udvide vores katalog af modeller af services inden for nyreområdet, inden for lungeområdet, inden for hjerteområdet. Så vi har udvidet vores modelkatalog betragteligt, og det er også vores analyse, at det er en god del af forklaringen på den meget fine vækst, vi så sidste år. Vi arbejder også inden for andre områder, og blandt andet hjerne er et stort fokusområde for os også, hvor vi leverer de her 3D imaging services, altså hvor man med noget meget sofistikeret teknologi kan gå ind og se, hvad for nogle centre i hjernen, der er aktiveret, når forskellige behandlinger bliver givet. Så en lang række forskellige områder har leveret til væksten i år. Vi er også og vi er et meget stærkt brand inden for vores videnskabelige niche, og vi leverer det, man kalder end-to-end services, og det vil altså sige, at vi leverer alle de elementer, der skal med. Vi kan måle på blodprøverne, på alle vævsprøverne osv., så vi kan levere det fulde studie, og det, at vi kontrollerer alle skridt i processen, det gør, at vi kan levere til meget høj kvalitet og til en meget relativt hurtigt, og det er kunderne altså villige til at betale for, og derfor har vi også det, som vi anser som meget sunde EBIT-margen på vores serviceforretning. Og Christian, så kommer vi ind i noget mere finansielt, så nu vil jeg give den til dig. Ja, og jeg tror, jeg gentager, hvad du sagde tidligere, Henrik, også. Altså, vi har en vækst både i Q4 og for hele året 23 på omkring 30%, og det er jo en ganske, ganske flot vækst. Og hvis vi så kigger nærmere på, hvad det er, som driver det, så er det jo ikke overraskende, at det både fedtlever og fedme, altså obesity, som har været sådan de to store drivende faktorer, som har været to områder, som Gubber har beskæftiget sig med. Inden siden virksomheden blev startet for omkring 15 år siden. Det er lidt mere spændende, kan man sige. Det er jo vores nye områder, og blandt andet et er jo så nyere, altså kidney,
som vi har udviklet inden for de seneste par år, og sammen med lungeområdet, altså IPF. Og det er det, vi specielt glade for, at det nye område også tages godt imod fra kunder. Så det er jo det er nogle af de sygdomsområder, vi vil pege på, som har vokset stærkest i 23. Og igen, ikke overraskende, at både fedme og fedtlever, som også mange andre markedsaktører har oplevet stærk vækst fra. Indtjeningen igen, ganske fornuftigt, den stiger nogenlunde i samme hastighed som omsætningen, så EBIT, eller adjusted EBIT, var op med knap 30%. Og vi investerede meget i jo i kompetente medarbejdere, som er med til at drive væksten. Så vi byder omkring 30 nye ansatte velkomne i 23. Og det er også med til at vi har positive vækstforventninger til det kommer år. Det kommer tilbage til, at det er vores medarbejdere, der driver væksten i det services, vi leverer. Det er tilbage til Henrik igen. Ja, tak skal du have. Og så bevæger vi os over i Discovery and Partnership, altså vores, jeg man kalder vores pipeline forretning. Og vores programmer, jamen de er baseret på den type molekyler, der hedder peptider. Og vi har lavet den her streamline platform, som gør, at vi hurtigt kan udvikle nye lægemiddelkandidater inden for peptidområdet. Og det her er vores pipeline, som det ser ud, den ser ud på nuværende tidspunkt, og de fem øverste, de er i nuværende partnerskaber, de fire af dem er Boehringer Ingelheim, alle inden for fedme og overvægt, og det femte, jamen det er med HIMAB, og det er inden for bleeding disorder, altså blødningssygdom. Alle de grønne, det er nogen, der ikke er partnereret endnu. Så det er altså nogen, som vi selv går og modner på, og som vi på et eller andet tidspunkt vil i at lave et partnerskab omkring. Og hvis man kigger på, hvad der er længst frem her, jamen, så det første partnerskab med Boehringer Ingelheim, det er i klinisk testning, det er i fase 1, og de har været ude i sidste år og fortæller om nogle rigtig fine data i fase 1, og er i gang med endnu et klinisk forsøg. Og vi har skrevet på den her slide, det nummer, det har, der er den her clinicaltrials.gov database, hvor firmaer går ind og lister deres forsøg, og der kan man læse lidt mere om det her forsøg, hvis man vil, og blandt andet, at man er altså i gang med at teste det her stof, som vi har i samarbejde med dem, i kombination med semaglutid, som er en eksempel på en ren GLP-1, og også sammen med sigvotetide, et eksempel på en kombination af GLP-1 og glukagon. Det er altså det projekt, som Zealand Pharma og Boehringer Ingelheim de bringer frem sammen. Men altså, vi har det her samarbejdsprojekt med Boehringer Ingelheim, hvor de altså tester det i forskellige kombinationsvarianter. I vores egen del af pipeline, jamen, så har vi vores amylinprogram, også som nævnt, er det i klinisk fase 1 nu. Og hvis vi skal recap på, hvad er vores strategi inden for klinik, jamen det er at have 1-2 programmer i klinik til hver givet tidspunkt, og indtil maksimal fase 2A vil vi tage det, og så skal det have en partner. Så vi har en opportunistisk tilgang til partnerskaber, og vi slår til, når vi synes, vi kan få den rigtige værdi for et af vores pipeline-stoffer. Og Christian, her er der lidt finanstal på vores GLP-forretning. Selve nøglebegivende tror jeg, vi har været inde på, men hvis vi bare kigger på finanstallene, så er det jo godt at forstå lidt, hvordan omsætningen udvikler sig i det her forretningsområde. Hvis vi kigger på omsætningen, så er det jo en del ned i 23 i forhold til 2020, og det er der også en god forklaring på. Når man så får milestones, så er det ikke nødvendigvis, at de lander på en spids på et år, som tilfældigt, når man får det. Og der var der flere i 2020 end i 2023. Vi har så lavet to partnerskaber i 2023, det er rigtig, rigtig godt, men i og med at samarbejdet strækker sig ud over nogle år, så når det er regnskabsmæssigt, så må man ikke indregne det i den givne måde, som partnerskabet bliver lavet, og man får en upfront, det skal man så sprede ud over samarbejdsperioden, som godt kan være en 2-3 år. Så det er blandt en af forklaringerne på, at omsætningen ikke reagerer så hurtigt, selvom man laver nye partnerskaber, for det er noget, man så fint hedder periodiserer over samarbejdsperioden. Så
Så det er jo, det er jo noget, vi nytter godt af i, i kommende par kvartaler med, med de partnership payments, som vi givet. Jeg tror næsten, jeg nøjer mig med det, for jeg tror, det andre nøglebegivende har vi talt om. Og så hopper vi sådan set direkte videre til, kan man sige, kronjuvelen i vores, i vores pipeline med Amelin. Ja, tak. Og det som også er vigtigt at holde sig for øje her, det er, det er fuldt forventeligt, at indtjeningen fra partnerskaberne, det vil springe op og ned fra år til år. Og der er jo nogle år, hvor der kan komme meget store milestones, og der er nogle år, hvor der ikke kommer nogen. Og derfor ser man den her volatilitet, og det er altså det, der ikke er mærkeligt. Så det er fuldkommen som forventet. Og hvis vi zoomer ind, nu tror jeg, jeg sprang en slide over på vores Amelie-program, molekyle, vi kalder GUP-AMI, jamen så er det en langtidsvirkende amelin, og som man skal injicere sig med. Og det, der adskiller den fra nogle andre ameliner, jamen det er, at den kan opløses i en neutral opløsning, og det vil sige, den kan faktisk blandes direkte med en del af de andre antifedmestoffer, der er på markedet, hvor det er ikke alle ameliner, der kan det. Nogle kan, men ikke alle, men der har vores altså en rigtig fin formuleret profil. Vi har også nogle fine data i prækliniske studier, og det udviser en fin grad af sikkerhed. Der har jeg også lidt data med i dag, og vi er altså i gang med at køre det her first in human, altså først i menneske studie. Og det er designet sådan, at der er 6 grupper med i alt 48 raske frivillige. Og ja, der kører man så en gruppe ad gang. Det er sådan fuldstændig standard design for et studie af den her type. Og hvis vi zoomer ind på nogle af de data, der er blevet lavet, det her er jo selvfølgelig ikke for mennesker, fordi det er kun i lige januar startet i mennesker, så det er fra overvægtige rotter. Og jamen, der kan man se, hvis man giver vores stof alene, vores amelin, jamen, så taber man sig vægt. Det samme gør man, hvis man giver en række andre vægttabsmidler, som er i udvikling eller på markedet. Så det er der ikke så meget overraskende i. Men og det vi også viser her, det der er specielt vigtigt, det er, at hvis man giver vores amelin sammen med et af de her andre midler, så får man det, der hedder additiv effekt. Det vil sige, at vægttabet bliver ligesom lagt oven på hinanden, og så opnår man sammenlagt et rigtig markant vægttab. Og det er sådan set fuldstændig på linje med, hvad er forventeligt for et amelin-program, og derfor er det også bare rigtig betryggende med data af den her type, som selvfølgelig også er klar på, at vi har taget det i klinik til taget den investering. Og hvis man vil vide noget mere om den her kliniske trial, der er i gang, ja, så har jeg listet nogle detaljer her, og det er ikke... Vi skal ikke igennem alle detaljerne, men altså, når man laver sådan en studie, vi bruger raske, frivillige mænd, det er også ganske almindeligt, og de er normalt vægtige eller overvægtige, og det grundlæggende handler om i det første studie, det er at vise, at det stof er sikkert og tolereret, og indtil videre ser det rigtig fint ud, og kan man så også prøve at få en række andre datapunkter ud fra sådan en studie, noget omkring, hvor længe er stoffet aktivt i kroppen, hvordan reagerer forskellige biologiske parametre. Man kan kigge på vægt, selvom man kun får én injektion, så kan det være, at der kan være elementer på vægten, man kan se på. Det kan også være sådan noget som tømmende maveindhold ved ud i tarmsystemet, det kan være glukoseniveau, insulinniveau, CPT-niveauer og så videre. Så der er nogle parametre, man kigger på, men igen hovedsageligt kigger man efter, om det er sikkert tolereret hos mennesker. Og et enkelt element, som jeg ikke har noget at gøre med det andet direkte, men som jeg altid gerne lige vil nævne, det er vores meget stærke grønne engagement. Vi har også politik, at 10% af vores overskud, det bliver kanaliseret ind i datterselskab Cooper Green, som laver investeringer i grønne assets. Og ja, for tiden der kigger vi på at lave noget solcellepark, som kan generere den strøm, vi bruger selv. Så det er et eksempel på, hvordan vi aktivt det her. Det er altså en vigtig del af vores selskabs DNA, og for mig og alle mine kollegaer er det også en meget motiverende faktor i dagligdagen.
Og det var faktisk min del af det, Christian. Så har du en afrunding her med vores guidance for, for 2024. Ja, og nu skal jeg huske, vi lavede jo et år i 23, som var Gubbers bedste nogensinde, hvis man bare kigger isoleret også på serviceforretningen, hvor vi vokser med næsten 30%. Men vi ser altså ret god fart i serviceforretningen, og derfor guider vi sådan med 10-15% på den organiske vækst i 24. Og igen, det er jo ovenpå et meget, meget godt år, 23. Så vi ser, at den styrke, vi så i 23, den ser ud til at fortsætte så langt, som nu vi kan se ind i 24. Og vi vokser også arbejdsstyrken, også, fordi vi ser, at vi vinder markedsandele, vi leverer noget, som kunderne ønsker. Så derfor ansætter vi også folk. Og det mynder så ud i en evig margin på nogenlunde samme niveau, som vi var i 2020. Den anden ben af forretning, biotech-delen, som vi skaber en partnership. Der laver vi to partnerskaber i 23. Vores guidance var 1-2 nye partnerskaber, og det fortsætter vi også med at forvente i 24. Og så giver vi dem nogle guidance også på omkostningerne, og de stiger jo lidt i 24. Og det er, fordi vi udvikler amylin i høj hastighed. Og det tror jeg sådan set var det, vi havde. Så meget, meget gerne spørgsmål. Jamen både Henrik og Christian, mange tak for en rigtig god præsentation. Og jeg tænkte lige at stille et sådan overordnet spørgsmål, fordi for højt specialiseret virksomhed som jer, der er der mange, der klager over, at de ikke kan få kompetente medarbejdere. Det modsatte gør sig jo faktisk gældende for jeres vedkommende. Altså, I nævner stolt, at I har haft mulighed for at ansætte flere folk. I købte et mindre selskab sidste år, som bidrog med noget ekspertise. Hvad er det, der gør Gubra som arbejdsplads anderledes i forhold til nogle af jeres peers? Eller andre højspecialiserede virksomheder, lad mig sige det sådan. Ja, jeg tror, det er en række elementer, og nu vi vil jo nødt lyde alt for selvfedt, men jeg synes jo, vi er sådan i et krydsfelt med nogle vigtige strømninger. Der er blandt andet det, at vi arbejder med et rigtig spændende område, og som også har høj bevågenhed. Så den her epidemi i overvægt, det er noget, som har høj bevågenhed, og som mange gerne vil hjælpe med at gøre noget ved. Så det er et element. Så synes jeg også, vi har formået at opbygge en arbejdsplads, hvor det er rigtig rart at være. Og det er der jo mange arbejdspladser, der har, men det er et vigtigt element i dagligdagen for os, at vi har en teamfølelse, der går på tværs af hele virksomheden, og vi har en samarbejdskultur, som vi hænger meget omkring. Det er jo altid noget, det man har altså lidt på scene som CEO i en virksomhed, der vækster meget hurtigt. Hvordan holder man fast i det særkendte, der er i ens kultur, og det synes jeg faktisk, vi lykkes rigtig godt med. Og så er der selvfølgelig også elementet omkring vores grønne profil, som er meget motiverende. Jeg tænker, når man kigger ind udefra, kan det måske være et overraskende element i en virksomhedsfortælling, men det er noget, der er en meget vigtig faktor for os, og som jeg synes er stærkt motiverende i dagligdagen. Så jeg tror, der er en række parametre, der spiller ind, men ja, du må interviewe nogle af vores medarbejdere en dag. Det kan være, de kan komme med nogle andre forklaringer. Nej, men jeg synes, det er en interessant snak, fordi der er mange, som måske ikke kan tilbyde de samme ting, og det var egentlig også derfor spørgsmålet kom lidt op. Så har I tidligere nævnt, Henrik og Christian, at I forventer selvfølgelig, at der er plads til mange spillere på fedmemarkedet. Det er jo en af de områder, der virkelig vokser, og vi kan jo næsten dårligt åbne et online medie eller et fysisk medie, så står der noget omkring fedmemarkedet en eller anden slags. Bare for at forstå jeres fedmeprodukt eller pipeline rigtigt, har I nicheprofiler på jeres pipeline, som gør, at det bliver mere interessant? Altså nu har I et stærkt samarbejde med Boehringer, men der findes jo andre spillere derude, og det virker jo som om, I virkelig har sat fuld steam på det her. Kan I fortælle lidt omkring det her? Ikke? Ja, meget gerne. Altså, vi ser jo en fremtid i fedmemarkedet, hvor der vil være brug for en række forskellige typer af produkter. Og
Det kan blandt andet skyldes, at der vil være produkter til, når man gerne vil tabe sig i vægt, og nogle andre produkter, når man gerne vil holde sin vægt. Det kan være fordi, at vi finder ud af, kan man sige generelt inden for videnskaben, at der er forskellige typer af patienter i det her felt, og de skal have lidt forskellige behandlingsformer. Det kan være nogen, der ikke tåler den ene type behandling, osv. osv. Der kan være en lang række grunde til, så derfor, vores formodning, der vil være rigtig mange produkter på markedet her. Det er også et meget, meget stort marked, der vil være rigtig mange spillere, og det ser vi jo allerede. Der er nogle spillere, der er meget langt fremme, og så er der mange også af de andre store firmaer, som har været ude at sige, jamen de vil faktisk også gerne ind og spille en rolle i det her marked. Og jamen nogle af dem har jo ikke været aktive i det metaboliske område i en årrække, eller kun i begrænset omfang, og de skal ud og fylde deres pipelines op, og der er det, at et selskab som Gubra kan spille en rolle, hvor vi siger, at vi skal lave en lang række pipeline-programmer, så vi kan partnerere med en eller flere eller mange spillere i den her industri. Så det er sådan vores take på, hvordan det kommer til at udvikle sig i sin helhed. Hvis du så zoomer ind på de forskellige produkter, vi har, jamen så kan vi, eller pipeline-programmer, vi har, så kan vi nogle lidt forskellige ting. Der er noget, der er partnereret med Boehringer allerede, det skal jo passe ind i deres pipeline. Jamen, og så har vi vores eget amylin-program. Det har en mulighed både som en, det man kalder en monoterapi, altså som et enkeltstående produkt, men det har også en mulighed som et kombinationsprodukt. Lidt af de data, jeg viste, hvor man havde kombineret det med forskellige af de produkter, der er i udvikling eller allerede er på markedet. Og så har vi en GLP i vores pipeline, og der er mange GLP-programmer derude, og det vil sige, den er mest for, at en eventuel partner ville kunne bruge det som et kombinationsprodukt, hvis det skulle være af interesse. Vi har vores amylinprogram. Der er ikke så farligt mange amylinprogrammer derude. Jeg ved godt, der er nogle stykker i Danmark, men der er faktisk ikke så mange selskaber, der arbejder med amyliner. Det er lidt vanskeligt molekyler at arbejde med, der har vi altså et super spændende program, som vi forventer os rigtig meget af. Og så har vi andre lidt tidligere filmer. Vi har blandt andet det, vi fik tilbage fra vores samarbejde med Bayer sidste år. Og det er inden for den subkategori, vi kalder healthy weight loss, altså sundt vægttab. Og det hænger sammen med, at der er nogle af de tidlige data, der taler for, at det er en man bibeholder sin muskelmasse, samtidig med, at man taber vægt med det program. Det er også noget af det, der bliver snakket noget om inden for industrien her. Og så har vi også andre tidligere programmer med forskellige mekanismer eller særkender, så vi prøver at være meget bredt til stede inden for denne område. Og hvis vi lige skal dvæle lidt der med pipeline, Henrik og Christian, som jo viser her, er rigtig interessant, og vi ved også, at I har en stærk platform til fremtidige kandidater. Når I så sidder og snakker med forskellige partnere, og jeg kan jo se, at I har et program nu, som er relativt langt fremme, og der vel snart vil komme en eller anden form for partner, men I sidder i en god forhandlingsposition. Nu nævner I det her med milestones, men er det ikke rigtigt forstået, bare for nye investorer, der er med i dag, at der er jo også royalties bundet op på dem her, hvis de en dag går ud og bliver deciderede produkter, så I har en livslang indtjening på de partnerskaber, I laver. Jo, altså, og igen, det er forskelligt fra partnerskab til partnerskab, præcis hvordan de er strikket sammen, og der er en grænse for, hvilken grad detalje vi kan fortælle om de partnerskaber, der er indgået. Men noget er offentligt tilgængeligt, og der kan man, det vi efterstræber, det er sådan en meget klassisk, det man kalder en biotech partnerskabs aftale, hvor man har en upfront betaling, altså en betaling, når man indgår samarbejde, så kan der være nogle betalinger for forskningen, der udføres i de tidlige år. Typisk er vi jo aktive 2 til 3 år i programmet, og så overleverer vi det til partneren. Og det vil sige, så kan der også ligge en milestone omkring overleveringstidspunktet eller i forbindelse med andre events. Og derfra og frem, jamen det er jo partneren, der betaler for at tage det ind igennem de kliniske faser typisk, og det er på partnerens risiko, men der er betalinger typisk til os, når det går igennem de her forskellige udviklingstrin. Og så kan der også være nogle salgsmilestones, når det engang er noget på markedet, og der kan være royalties indblandet. Og det er selvfølgelig forskelligt, hvad man kan forhandle sig frem til, men vi forsøger jo hver gang også at få en royalty-komponent ind, som vi gør, at der kan være
jo potentielt meget, meget store pengestrømme, der går vores vej, hvis så frem til fald et stof kommer på markedet. Så ja, så det er vores model. Vi vil gerne indgå mange partnerskaber, og derfor arbejder vi også med en relativt bred pipeline for et selskab af vores størrelse. Og hvis jeg lige må stille dig et spørgsmål mere, Henrik, inden jeg lige kobler over til Christian, så er en af de andre store driver i jeres portefølje, det er jo Fatty Liver, eller NASH, det hedder vist NASH tidligere eller også. Og vi så jo en af spillerne, eller en af persene i det danske marked, var ude med nogle data her forleden dag. I har jo en ret bred tilgang til det her, og I er langt fremme på mange vis. Kan du ikke fortælle, er det også livsstilbetinget, og det der egentlig har gjort, at det har fået en anden vinkel og en større interesse, og hvad er det egentlig, I ser derude, Henrik? Så i vores arbejde med, ja, kært barn har mange navne, Fatty Liver, eller NASH, eller MASH, jamen, så det er primært serviceforretningen, og ganske kort fortalt, hvis man er overvægtig, og især hvis man har været det i en periode, jamen, så kan det være ophobning af fedt i leveren, så får man sådan en fedtlever, og det kan så blive give noget inflammation, og på sigt kan det så give den her fibrose, arvævsdannelse, og så kan man få skrumpelever af det. Og det er selvfølgelig en meget alvorlig tilstand. Det kan igen føre til levercancer, og man kan dø af det osv. Så en alvorlig tilstand, og derfor er der jo i en lang overrække mange selskaber, der har prøvet at finde behandlinger, der specifikt virker inden for det her. Og det er relativt svært. Vi har jo arbejdet som serviceforretning inden for det her, og arbejdet sammen med rigtig, rigtig mange selskaber. Og der har man så begyndt at se jo stoffer, der har en positiv virkning på det her. Og det har gjort, at der er en stor interesse og fokus igen på det her område, som ellers havde tabt en lille smule fokus i en periode. Så, og når så i den kontekst, du snakker om, når vi snakker om behandling af overvægt, jamen, så er en ting, det er jo det, man kan måle på vægten, det er rigtig godt. Kan man måle noget på andre af de følgesygdomme, der er? Og der er jo en række selskaber, der har været ude at vise spændende ting på, og man kan se forbedringer på hjertet, man kan se forbedringer nu på leveren osv. Så det er klart, tingene hænger sammen, og der vil være nogle produkter, der kan noget i en retning, og nogle, der kan noget i en anden retning. Og derfor er der jo mange selskaber i gang, og mange kliniske trials i gang. Og det er jo, ja, det er et enormt spændende felt at være inden for lige nu, det vil jeg sige. Tak skal du have, Henrik. Og lad mig så lige hoppe over til dig, Christian, fordi i relation til jeres guidance, så nu var du selv relativt ydmyg i relation til, hvad vi skal kigge ind i, fordi vi havde et rigtig godt år sidste år. Er der noget, Christian, altså mærker I en ændret aktivitet for jer? Det er jo en fin guidance ovenpå et meget flot resultat, men nogen vil måske også sige, er der noget, der sker på aktivitetssiden? Mærker I mindre forespørgsler i serviceforretning eller andet? Vil du ikke prøve at lige tage os igennem det, Christian? Jo, altså, jeg tror, vi ser meget høj aktivitet, og det er også derfor, vi guider med en ganske høj vækst, også som er 10-15%, og det er lidt mere end, hvad hedder det, måske markedet som helhed vokser. Jeg tror også, vi tager også en ny produktionsfacilitet, altså i brug her nu her i 24, så vi får også mulighed for at køre og sælge flere studier til kunder, for kapacitet har været lidt en begrænsning i 23 år. Så nu får vi jo omkring 30% mere lab capacity, så det gør også, at vi har mulighed for at ikke ramme kapacitetsloftet, som vi har gjort nogle gange i 23. Så det er jo, så det giver os muligheder for at vokse organisk i Hørsholm. Okay. Undskyld, Christian. Og hvis man kigger i relation så til jeres midterm guidance, som I jo også har været ude og præcisere, så ja, altså I har jo outperformet på toplinjen, og vi har en bid vej nu på marginerne. Det hænger vel sammen med de investeringer, jeg har foretaget jer. Vi kunne også lave det valg og sige, okay, lad os maksimere lønsomheden og ikke det flere. Og det synes vi er en dårlig idé. Vi synes, vi har en god position i markedet. Vi har en pæn orderbog, og
Og for at kunne imødekomme det, så behøver vi også ansætte nogle kompetente folk, som udfører services. Så det er jo det er et bevidst valg. Så vi kunne også have sagt, okay, lad os bare maksimere lønsomheden, bare få det vil have en høj margin, der nærmer sig vores midterm guidance. Midterm guidance, jamen det siger finansfolk er sådan 3-5 år, og det er også vores ambition at komme derop, men vi vil hellere vokse ligesom på toplinjen og måske ligge en lille smule under, som vi går nu her i 24, men prioriterer væksten. Så det er et bevidst valg, og for at kunne vokse inden for de sygdomskategorier, som er særligt lidt nye for os også, jamen så behøver vi også nogle kompetente forskere, som kan udføre de her services. Så det er bevidst valg fra Cooper side. Ja, og det er fuldt forstået, Christian, og tak for svar på det. Der kommer et spørgsmål ind her. Det går så lidt selvfølgelig på fedmeprodukterne, at vi har en del produkter nu, som sådan generelt set giver en 10-15% vægttab. Og der bliver så spurgt, er det ikke meget realistisk at forestille sig, at Gubami vil indgå som en eller anden form for kombinationsprodukt, og de data, I så har vist på det, at det så vil være det, der vil være potentialet. Jeg ved ikke, om du vil svare på den, Henrik, eller om du vil svare på den, Christian. Jo, jeg lader mig svare på det. Jeg synes, det er jo en helt fair betragtning, at det har et rigtig godt potentiale som en del af kombinationsprodukt. Det er jo også derfor, vi har udviklet det på en måde, sådan, så det kan opløses sammen med andre af de klassiske lægemidler inden for det her felt. Vi ser dog også et potentiale, en mulighed for det som et standalone-produkt. Jeg har det sådan, det ene udelukker ikke det andet. På nuværende tidspunkt, der er flere kanaler for det her at følge. Vi er jo heldige, vi har en pipeline-kandidat, der rummer flere muligheder. Så, og grundlæggende se, i de her år, vi investerer i vores pipeline, i vores mange fedmeprogrammer blandt andet. Og det gør vi selvfølgelig, fordi vi ser et meget spændende potentiale i det, og vi ser et godt potentiale for fremtidige partnerskaber, for fremtidig indtjening osv. Så det er jo et meget bevidst for os, vi investerer i pipeline lige nu, og samtidig så har vi, så som nævnt, en serviceforretning, som også udvikler sig meget, meget positivt. Christian, må jeg have lov til at stille dig et sidste spørgsmål, så her inden tid løber fra os. Fordi ja, du investerer selvfølgelig dit stærke cashflow i at bygge kapacitet ud. Og jeg har også en meget fokuseret strategi på, hvor langt I vil gå i de forskellige områder. Er der områder inden for CRO, altså serviceforretningen, hvor man kunne forestille sig, at det gav det make sense at bygge yderligere på? Altså nu fik I jo lidt på sidste år, men er der andre områder, hvor I egentlig har sådan en checklist, hvor I kunne sige, at det kunne make sense, hvis der kommer noget spændende, frem for at bygge det op organisk internt? Jamen, vi rejste nogle penge i børsnoteringen jo, og ud af de 500 millioner, vi tog ind, så skulle halvdelen bruges på opkøbet. Nu lavede vi et lille opkøb sidste år for at kunne køre studio i gris, men vi kigger også på, hvad der kunne være, om det er andre sygdomskategorier, eller om det er en geografisk ekspansion, der kan være med til at vokse virksomheden via et opkøb. Så det er jo... Det er et arbejde, som vi arbejder med fortløbende, og ser, hvad der kunne være, om det er nye sygdomskategorier, eller det er noget med geografi, som kunne supplere vores nuværende forretning. Men vi er tålmodige og analyserer nøje, før vi gør noget. Jeg vil takke dig, Christian, for det svar, og så vil jeg også takke Henrik for alle de gode svar på spørgsmålene. Og det ser ikke ud, som om der lige kommer flere spørgsmål ind i første omgang i chatten, så jeg vil gerne takke jer begge to for en rigtig god præsentation og svar på spørgsmålene, og jeg vil også takke deltagerne for de gode spørgsmål, og så vil jeg ønske alle en rigtig god dag. Tak for, at I deltog.